voll stiller Licht und merkt man doch. Maybe it's gonna be soon. Oh, okay. Ja, men jeg ved ikke, at stilling til at hente dig for igennem. Nej. Så vil du godt lige sige, hvordan det skulle gøre. Ja, jeg kan sige, hvordan jeg vil gøre. Ja. Lige, når jeg skal se, hvad du har optaget på. Kører du lige nu? Ja. Se nogen knokke nu. Ja, i går. Jo. Nu trækker han. En kø, den. Kan du gå ud, ikke?
Nej, hvor det er kommet til stedet, hvor vi kører vand lige her. Nej, jeg var bare ved at køre den anden vej.
Jeg lover helt for vand, der kommer. Oh.
Thank you.
kalv, og det vil du ikke kalde mulig. Det er noget dumt at gøre, men det er jeg. Det er gulderøget, ikke? Det er godt. Masser af fint. Du ikke finde vandhul med ren vand i? Jo, det længer over. Kom nu ned her med film! Jamen, vi nyder lige udsigt. Du kan ikke se en spil deroppe fra. Jo, det er ikke alt muligt deroppe. Nej. Hvad er det for en?
Ja, det kunne vi jo godt gøre til at starte med til at rykke ankeret ned. Men ja, det er ret fint. Hey, riv anker det der. Prøv lige at rykke direkte på den. Ja, så lakker langt godt ned. Det er vist lidt lettere at trykke på computeren, end sådan en løft nede der, er det ikke? Nej, det bliver faktisk lejder. Nå, computeren nede der. Åh, han vil gerne have en meter fra ude på banen. Har du set deres hej, der ligger sgu ude på banen? Ja. Det er jo ikke noget.
Løb ned ad. Det er muligt, at han skal have stået. Så er det en træ.